Hej, i grund til at filmer den her video en fredag, det er på grund af, at den næste uge kommer der ikke nogen video ud. Altså tirsdag og torsdag kommer der ikke nogen video ud. Så på grund af, at jeg skal på ferie til Island fra fredag den 3. juni til den den 10. juni, jeg tror det var. Så der kommer ikke rigtig nogen video ud i en uge. Og jeg håber, at de stadig ser med efter den uge. Jeg har faktisk været lidt bekymret for, at de ikke gør, fordi ja. Og ja, det er egentlig det eneste, jeg vil sige. Og jeg håber, og vi ses om en uge. Og så skal jeg nok hælde video over jer igen. Det er ikke på den måde ment, altså. Det var ikke ondt ment, men altså. Og så ses vi om en uge, tænker jeg. Vi ses.